Vi laver lige en lydprøve og en 7-8 numre. Ja. Og så starter vi forfra. Nej. Se, vi hedder Daniel Mania, og vi er da tumpe glade for at få lov til at komme og spille her for jer i dag, fordi vi kommer ikke så meget ud. Og jeg kan godt sige, i forhold til, nu har der været nogle fantastiske orkestre indtil nu. Nu, det slutter nu. Det blev i hvert fald noget andet. Vi spiller nemlig vores egne numre. Så hvis I kan ikke genkende til nogle numre, så er det fordi, I har hørt os før, og det tror jeg nu. Så lyt godt med, for vi forsøger at lave sådan lidt noget sjov og noget spas, og jeg skal nok lige give tegn til, hvor I skal grine og synes, det er sjovt. Men vi kan da godt bare starte med at præsentere os selv med vores bands. Så er vi ligesom i gang, og så kan ham... Hvad hedder sådan en lyd-ekvilibrist? Så kan han dreje sine knapper, som man siger. Yes. Ja. Jeg skal lige have en F for start. La. Vi skal lige varme vores stemme op. La. Ja tak, det var vist rigtigt. Vi hedder Daniel Mania. Vi spiller kun for sjov. For både unge og for gamle. Hvor vi nu kan få lov. Vi spiller ikke lige så godt som ham. Der Lasse Lilleholdt. Men til gengæld får vi heller ikke lige så meget for det, som ham Lasse Lilleholdt gør, når han går rundt og gør. Vi hedder Daniel Mania. Vi spiller kun for sjov. For både unge og for gamle. Hvor vi nu kan få lov. Vi spiller både pop og rock og laver indimellem lidt ballade. Vi spiller også gerne tango. Men det bliver uden jalousi, for det kan vi ikke lide. Vi hedder Daniel Mania. Vi spiller kun for sjov. For både unge og for gamle. Hvor vi nu kan få lov. Vi spiller lidt af hvert og hvad der passer. Vi spiller det ligesom passer. Vi spiller også gerne en bossa. Han ser godt ud. Og måske endda med Nova til. Vi hedder Daniel Mania. Vi spiller kun for sjov. For både unge og for gamle. Hvor vi nu kan få lov. Vi spiller det vi kan, og samtidig også lidt af det vi ikke kan. Vi spiller også gerne shake it up baby now, shake it up baby. Twist that shout, twist and shout. Come on baby now, come on baby. Come on and work it all out, work it all out. Løgnen nogenlunde ude, ja. Så det er slet ikke vores skyld. Så er det ham, det. Så er det ham med fingeren. Nej, jeg tror, han gør det godt nok. Ja. Tom, hvad betyder det? Tom. Vi stoler på Tom. Fantastisk, ja. Når jeg beskærer, så foretrækker jeg godt 5 cm over jorden, og det er nemmest, når hun ikke er hjemme. Det har jeg oplevet. Du er nødt til at være her hver gang, fordi hvis så sker der ting, så er der ikke så har ingen have. Jeg trækker sin saks. Det går Kirsten. Så jeg vil også sige, at mine træer Nå, vi skal vige. Ja, det skal vi. Se, det næste nummer, det er faktisk opkaldt efter min bluse herovre. Nej, det passer ikke. Det er omvendt. Jeg har fået den her bluse på grund
Og det er ikke en blues, det er en blues. Og den har jeg fået på grund af det næste nummer, vi skal spille, som hedder Pinky, fordi det har navn med The Pink Panther. Okay. Og hvis man sådan skal dybde analysere den her tekst, det kan man godt. Så kan man finde ud af den her utrolig mange lav. Og i virkeligheden så handler den måske om, hvordan vi som mennesker behandler natur, og det skal vi passe med, vi skal behandle den ordentligt, fordi ellers så kommer den af os. Og det kan vi jo se nu helt med den klimakrise, vi står i, så vi har faktisk været sige lidt forudseende med den her tekst. Man kan også bare vælge at skive tekstanalyse et stykke, og så kan man vælge at høre den som en sang om 3 mænd, der skal en tur ud i en skov. Altså, nogenlunde sådan her, når vi plejer at spille. Der var 3 mænd, der gik ud i en skov. De ville ud og have sig lidt sjov. Så mødte de en kanin, der sagde: vil I med ind og have en stykke kage? De sagde: ja, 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 det vil vi gerne. De 3 mænd blev gelejdet ned igennem gangsystemer de gled. Så blev de mødt af en pindsvin, der sang: vil I se Harmis danse kan-kan? De sagde: ja, ja, ja. Det vil vi gerne da. Jo, jo. Og i en hjørnekrog dækket af hø, der lå en lille lårlækker frø. Den viste ben, og den spurgte de 3: vil I gerne have lidt mere at se? De sagde: ja, ja, ja. Jo, det vil vi meget gerne da. Nu er vi så frem til, hvorfor jeg har min skjorte over hele og mærket. Kunne de skimte, at der lå en lækker lyserød kat. Den sagde miau, og i kælen halløj. Vil I af med jeres overtøj? De sagde: ja, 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 ja. Sofa som blød, med hver sin lækre mis på sit skød, som viskede da og spændt og sagde: skulle vi ikke klæde lidt mere af? De sagde: ja, ja, ja. Det vil vi godt nok gerne. Se, nu er jeg klopt jo ikke så mange. Og det næste vers, det ligger sådan. Det plejer vi først at spille af klokken 9, når de mindste børn er gået i seng. Så vi har valgt i dag at spille det næste vers i det vi kalder intraflyt med ukrainsk islet. Det er sådan her. Slå på det snuller, ripper det bums, dem går af. Og så der sætter man os lidt. Og så man der snitter. Ja, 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 ja.
Og nu kom en konsekvens, for pludselig åbnede gulvet sig. Sofaen vippede og gjorde et drej, og de 3 mænd blev sendt i lugt ned ad en lang, mørk og snoet slugt. Så endte de i en bunke af møg, uden hverken penge eller tøj. Og kun kaninen stod og kiggede på dem. Kunne I tænke jer at skråbe hjem? De sagde ja, ja, ja. Nå. Ja, hjem til kone. Tusind tak skal I have. I er det bedste publikum, vi har spillet for i dag. Se, det næste nummer, det er sådan, at vi laver vores egen nummer, og vi forsøger at lave alle mulige forskellige genrer. Vi spiller pop, vi spiller rock, vi laver lidt ballade, vi synger fra højskole, sangbog, eller det ved jeg ikke. Men, og den næste, det var sådan et forsøg at lave sådan et rip-off, hedder det? Hedder det et rip-off? Okay, så kalder jeg det et rip-off. Ja, det kalder jeg, hvad jeg vil. Altså, når Kindegaard, det er jo i Irland, der er sådan en irsk navngang. Og der vil jeg forsøge ligesom at lave sådan et nummer, der har et lidt irsk inspiration, men samtidig så har den fået et lille touch af noget Niels Hausgaard. For det, hvis I har været til en Niels Hausgaard-koncert, så ved I godt, det giver et kvarter med at snakke, og så spiller han i 5 minutter, og så snakker han i et kvarter igen. Og det har vi ligesom forsøgt at lægge ind i den her, på den måde, at mellem hvert vers, så kommer det ligesom et Niels Hausgaardsk oplæg. Og jeg kan godt forstå, at I ser og se forventningsfulde ud, det kan I roligt ved. For det nu bliver det ved. Og se, det er så, vi skulle jo have fundet et emne til den her sang. Og der ved I om Michael Hausen gang for mange år siden, det var en sang, der hed Her kommer Sten, little lum, med det ekstra ben og se. Der fandt vi jo, at vi kunne godt lave en sang med en, der havde ikke fået et ekstra ben, men som fra naturens side var blevet udstyret med en ekstra testikel. Og det var ikke bare sådan en klunk. Ja, lad os bare kalde det en klunk. Og det var ikke bare en almindelig klunk, det var en klunk af en vis dimension. Men det rest, det må I hellere høre, når vi begynder at synge om. Han blev født på en onsdag med møg og besvær, og hans mor tænkte, han er da sær. Han blev født på en onsdag med møg og besvær, og hans mor tænkte, han er da sær. For imellem hans ben var der dannet en flam, som var 12 gange større end selve hans tam. Den var rund og i vejen hver gang han stod tis, men i midten den dannede en slis. For han havde en ekstra testikel, og den fyldte den halve matrikel. Og når jordmoren kom, gik hun i bue udenom, mens hun skævede til hans permendikkel. Ja. Se, sådan er det nemlig. Og nu var det sådan, at han voksede jo op og kom i den lokale kommuneskole, og faktisk så klarede han sig skolemæssigt rimelig godt. Han kunne regne og skrive og mobbe lære, og der var et enkelt fag, han havde lidt problemer med, og det var gymnastik. Det kommer vi til nu. Men i skolen han klarede
sig rimelig godt. Han kunne skrive og regne dem ud. Men i skolen han klarede sig rimelig godt. Han kunne skrive og regne dem ud. Dog var der lektioner som skræmte vor ven. Man fornemmede en uro igen og igen, for han udbrød som regel et ængstelsens suk, når i idræt de skulle springe buk. For han havde en ekstra testikel, og den fyldte den halve matrikel. Og når først han sprang afsted, så hang klenodierne ved, og han slog sig, så næsen kunne prikke. Nu skal jeg lige have lidt øl. Se, den knejt her, han var sund og rask, og han var glad for natur. Og han kunne gå lange ture, man kunne måske sige, at han var langtursnaturist, det ved jeg ikke. Men, og han kunne lide at cykle lange ture, men I kan godt forestille jer, altså hvis I selv har prøvet på et tidspunkt i gamle dage, hvor kæde sig lidt yderligt, at få et bogs sådan klemt fast i kæde, så prøv at forestille jer, hvordan det ville være, hvis man er udstyret med, det var ikke halsduk, så nej, med noget andet, som kan komme i klem. Det kører med det handler det næste vers om. Han var glad for naturen og alt hvad den har, og gik ofte med nummeren bare. Han var glad for naturen og alt hvad den har, og gik ofte med nummeren bare. Og han elskede at cykle, men havde sit hyr med at slæbe på sådan et ekstra udstyr. Den var altid i vejen, når han tog afsted. Jo, for pokker, hvor drengen han led. For han havde en ekstra testikel, og den fyldte den halve matrikel. Han slog sig både blå og gul, hvis han fik klunken i en hjul, når han trampede afsted på sin cykel. Ja, og se, det er jo helt vildt frem til det punkt i vores fortælling, hvor i historien den bliver magisk. For den hele knejt, han voksede jo på en gård, og det viste sig jo faktisk, at den, hvad skal vi kalde det, fertilitet, der var forbundet med hans halsduk. Det var, det var ligesom, det bredte sig jo magisk vis til andre gårde rundt omkring, og der var folk, der oplever, at svin, de fik så mange søg, de har oplevet før, og et kokkemænd, de gokke, som de aldrig har gokke, og jamen, det var fuldstændig vildt. Og måske bredte det sig jo til mere end bare dyr, og det skal vi høre om i næste vers. Ja, det er det med hele Maria, det og Jesus. Det kommer vi til. Ja, godt. Ja. Og han voksede op på den fædrende gård, mellem heste og grise og får. Ja, han voksede op på den fædrende gård, mellem heste og grise og køer og så får. Og det rygtedes hurtigt, hvordan man havde set både gårdens og landsbyens fertilitet. Vi kom magisk vist positivt påvirket af den unge mand og hans skralalala. For han havde en ekstra testikel, og den fyldte den halve matrikel. Og når nabokonen kom, gik hun så bredt udenom, men alligevel så følte hun Mikkel. Og det er sjovt, du nævner. Er det ham? Ja, det er ham nede fra... Nej, det er ham. Med den der, du ved. Se, og det er sjovt, du nævner det med hende, Maria, fordi det skete jo det, at der faktisk var en nabokone, der, og det har vi lige hørt, hun blev med, hvad hedder det i dag, med barn. Og altså, vi skal jo helt tilbage til flere 2000 år tilbage til dengang, der var en nabokone, der hed Maria, som dengang hed det frugtsommelig, men det var dybest set det samme. Men altså, det skete ligesom ved hjælp af, skal vi sige, en eller anden form for åndelig inddragelse uden fysisk Input. Ja. Og det var det, der skete. For at sige som det er.
Denne Gud kom til verden en søndag i maj, og som jyde så stærk og så sej. Denne Gud kom til verden en søndag i maj, og som jyde så stærk og så sej. Jo, han struttede af sundhed og livsenergi, men har konen hun anede et hængeparti. Hende mand blev så ej og skulede streng, da hun løftede op i sit dreng. For han havde en ekstra testikel, og den fyldte den halve matrikel. Og da jordmoren kom, gik hun i bue udenom, mens hun skævede til han havde man dækket. For han havde en ekstra testikel, og den fyldte den halve matrikel. Og da jordmoren kom, gik hun i bue udenom, mens hun skævede til han havde man dækket. Så tror jeg ikke, vi kan koge mere suppe på den. Den også. Og vi takker mange gange for applaus. Ja, det må vi sige. Og nu Det blev er vi vi alt glade for. sjovt. Se, som jeg har sagt før, så hvis jeg har sagt før, så vil jeg godt gentage. Vi spiller alle mulige forskellige genrer, og på et tidspunkt kom vi til at tænke, vi har ingen blues-program. Så der var et band lige før, der så, der er ikke skrevet navn bluesnummer og dansk. Det lyve. Det vil... Lyve? Nej. De taler usandt. Ja. Der er en væsentlig forskel. Jeg er faktisk ikke helt sikker, at de har ret i hvert fald, for det. Vi har lavet en blues. Og da vi satte os ned og tænkte, hvad skal sådan en blues handle om? Så kunne vi jo bare se, jamen blues, det er jo altid et eller andet med, at det er skidt. Altså enten så er kunden gået fra igen, eller et kasse kan stå på gulvtæp, eller endnu værre, der er ikke mere øl i køleskab, eller... Ikke mere øl! Nej, der var ikke nul. Og så tænkte vi, jamen hvordan kan vi trække den så langt ud som overhovedet muligt? Hvordan kan vi få et så slemt og dramatisk som muligt? Og derfor så endte det her med at blive en dødsblues. Og vi vil prøve at føre jer igennem. Det er sådan et klassisk musiknummer, hvor der er nogle instrumenter, der spiller musik, og så er det nogen, der synger, og det lyder samtidig. Jeg havde det hårdt. Jeg synes, det var synd for mig. Jeg havde det skide hårdt. Mit liv var ikke nogen leg. Og ved I hvad? Det sved som bare pokker hver gang jeg skulle ud og slå en streg. Det var ikke det eneste, for jeg blødte ud af halsen. Og jeg hostede slim. Jamen, jeg blødte ud af halsen. Bare fordi jeg sniffede lidt lim. Og når jeg så en kvindes understel, så var jeg ofte tæt på at besvime. Jeg havde problemer med min tissetrol. Nå, de kan. Hvem fanden skriver de tekster det? Ja, det ved de ikke, det må vi lade. Jeg havde problemer med min tisse. Det stille? Ja. Nogle gange var der snavs i en fold. Nej, nu stopper det. Og i lang tid kunne jeg intet onsdag aften mellem 11 og halv 12. Min kone var temmelig umagørlig. Ja, det har jeg godt hørt. Det var et farligt slid. Jeg siger det lige igen. Min kone var temmelig umagørlig. Hun var på ingen måde blid. Og hun trampede på min cykel, når hun sagde, hun ikke kunne mærke en skid. Så blev jeg sur. Så slog jeg hende ihjel. Nu er jeg slået hende ihjel.
til at skubbe hende ud over et fjeld. Kunne jeg ikke være frøv, så var jeg sammen med hendes søster. Ja, så ved du da men ikke, hun var lige så slem. Så var jeg sammen med hendes søster, og fik jeg sgu også noget i klem. Og jeg synes, hun sagde nogle ret politisk ukorrekte ting omkring mit. Det siger jeg ikke. Hun sagde, hun havde aldrig set noget lignende. Hun var en usød sjæl. Hun sagde, ved du hvad, jeg har aldrig set noget lignende. Og ofte stak hun i et brev. Hun sagde til mig, at det skæve tårn i Pisa er arkitektonisk perl ved siden af din pæl. Der blev jeg godt nok sur. Og så slog jeg hende ihjel. Jeg har slået hende ihjel. For jeg vil meget, meget hellere være sammen med mig selv. Jeg har slået hende ihjel. Jeg har slået hende ihjel. For jeg vil meget, meget hellere være sammen med mig selv. Jeg smed hende ud på en motorvej lige foran en trucker, der hed Kjeld. Så tog jeg ind til byen. Mit jagtinstinkt var at der vagt. Ja, så tog jeg ind til byen. Nå ja, det har jeg jo lige sagt. Ja. Og pludselig stod jeg med en seddel i min hånd, som der var en, der havde lagt. Der stod, mød mig i garderoben. Måske det her var mit held. Jo, der stod, mød mig i garderoben. Medbring 2 kilde vand. Og det var kærlighed ved første blik. Han er trucker. Han er da vist langturschauffør, tror jeg. Og han hedder Kjeld. Men han slår mig ihjel. Han truer med at slå mig ihjel. Det er længes efter med mig selv. For han vil slå mig helt vildt meget ihjel. Så jeg vil faktisk hellere sidde trygt og roligt i en fængselscelle. Og nu stiger Kjeld på bussen på Jyllingevej. Der er 9 minutter endnu. Og han smiler til chaufføren, mens han klør sig i sit skridt. Jeg har kun 8 minutter endnu. Nu sidder han i bussen, og han kigger på et kort. Der er 7 minutter endnu. Og han sætter et blodigt kryds lige ved det hus, hvor jeg bor. Jeg har kun 6 minutter endnu. Nu stiger han af bussen på gamle Oles Allé. Der er 5 minutter endnu. Nu er han heller vores fortov, som vi har lejet af kommunen. Jeg har 4 minutter endnu. Nu smadrer han min havelåg med et madbragt brækkejern. Der er 3 minutter endnu. Og nu står han på mine fliser, som jeg kan fandme lige have fejl. Jeg har 2 minutter endnu. Nu står han i mit vindfang, og han sparker døren op. Der er 1 minut endnu. Og nu hæver han sin køkkenkniv imod min spinkle krop. Jeg har... Jeg kan sige, at han drog. Kando. Ja. Det er en af de nye, kan vi egentlig.
Se, det næste nummer. Det er dyrt, Claudi. Ja. Henrik, det sætter så fint. Vi har en liggende sådan en hat-top derinde. Se, det næste nummer, det er faktisk sådan, at det er lidt inspireret. Ej, det er forkert at sige, det er inspireret af min kone, men hun har været inspirator til et omkvæd. Og det er for det... hun kører mig op fra Aalborg, men hun er god nok. Altså, det er det. Men hjemme ved os, der har vi en kat og en hund. Og det er sådan, at den der hund, den tror, den skal jage den her kat. Og kat, den er, det er ikke fordi, den ikke er stærk. Den kunne så gøre modstand, hvis det var det, den ville, men den er doven, så det giver den ikke. Så den her hund, den ligger sig som til under vores kat, og så siger min kone, du skal være pæn, mand. Jeg ved, om det er noget, om det er et udtryk, de bruger nord for Limfjord eller noget. Nej, undskyld, syd for. Ja, nej. Ja, for fanden, nu skal jeg bare så. Og det er lidt inspirerende til den her, og det er en ballade, og det er en ballade, og den handler om katten Luske, og hun gryher det ved en om. For det i virkeligheden, så er det jo en kat, der er det stærkeste i det forhold, så det er faktisk en kat, der har lidt en plan om at skille sig af med den her hund. Balladen om katten Luske, og hunden Gry. Ja, det var lige et løb. I en trappeopgang i den indre by, hvor katten Luske. Nå, vi tager en lige forfra. Det er G. Er I enige? I en trappeopgang i den indre by, boede katten Luske og hunden Gry. De havde en ejer, som hed Søren Olof Madsen. Den man mener var aldrig kendt som anden end Fjolles. Den havde det især med katten, fordi den var sgu ikke helt almindelig. Den synes hunden var i vejen, for en kat er jo sin egen, og den havde lagt en strategi. Står hunden bund, eller gør den fri bund? Står hunden bund, hvad så står hunden bund? Eller gør den fri bund? Står hunden bund? Ja, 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 ja! Står hunden bund, eller hvad der måske? Sommer med en hånd, du kan gå berserk, og den var kæmpestor, og den var mega stærk. Når den plantede en klo i snuden på den stakkels hunden, så var der peber hele timen. Den havde øjne som en kameleon, og den tog ikke imod ordre fra nogen. Og den tænkte snart, jeg gør, og nu skal hunden ud af røven, og denne kat var blevet syg i ro. Hvad så, vi kan tage den? Stikker hunden mig fri, eller vi kan tage den? Vi kan tage den. Stikker hunden mig fri, eller vi kan tage den? Ja, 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 ja. Vi kan tage den, eller bare det der måske. Den anden lå på luren som en ninja-bil, og den ventede til hunden, den kom forbi. Den havde planer om, at nu skulle det være slut med denne køles liv på vores skønne planet. Og katten tog et spring og landede oven på dens ryg. Hun satte tænderne i hunden og begyndte at tykke. Det var en kende mere grufuld, end man troede det skulle blive. Søren løb omkring og prøvede at sige, og nu kommer det. Du skal være pæn med, men nu hunden ud, du skal være pæn med. Du skal være pæn med, men nu hunden ud, du skal være pæn med. Indre by bor nu katten Luske, men ingen hund.
Den har en ejer, som er Søren Olof Madsen, men den venner er han stadig bare kendt som fjols. Han har det hyggeligt med sin kat, fordi nu er den blevet helt almindelig. For hunden den blev sendt afsted i flere stykker, pakket ned i en kasse, hvor den havde fået fred. Bare bag i kadetmen, og så ud af vagten i kadetmen. Bag i kadetmen, og så ud af vagten i kadetmen. Og så ud af vagten i kadetmen. Bag i kadetmen, ja. Tak skal I have. Hvor er I rare. I er så dygtige til at klappe på de rigtige tidspunkter og se ud, som om I nyder det. Kan man ikke købe en plade med jer? Jo, jeg kan stikke dig en plade så hurtigt, som du kan tælle til. Har du nogensinde været der? Se, på et eller andet tidspunkt, der tænkte vi jo så... Jamen, det var da vi på et tidspunkt i aften, hvor vi har fået for mange øl og har været ved at få storhedsvandvid. Så tænkte vi, det kunne da egentlig være fedt, hvis vi også kunne lave et hit. Men hvordan fanden laver man et hit? Det er ikke sådan lige at svare over. Men så tænkte vi kan da låne de store. Så hvis vi nu låner lidt fra Shubidua, sniger lidt ud af TV2, og gnavede lidt af John Mogensen og putte det sammen i en gryde og røre rundt, så kan det være, der kommer et nummer ud af det. Det skal så vise sig jo. Men det er i hvert fald det, vi har gjort. Og så ved I jo godt, det er jo det hele med de store sangskriver. Altså ikke vores, men de store sangskriver, de kan jo slippe afsted med hvad som helst. De kan jo have et stykke i en tekst, hvor de siger, jeg aner ikke, hvad jeg skal finde ord af tekst til, så jeg skriver bare, oh wow, wap, og så det er det. Rasmus Sebak har gjort det sammen. Han er sådan derhjemme, og sagde, klokken var lidt i 5. Hvad fanden kan der komme der? Det skulle lige må jeg synge, og så går den lige hjem. Så tænkte det kan vi jo. Hvis de kan, så kan vi jo. Der var så lige det lille problem med det, at vi har et helt vers, som ikke har noget tekst. Et omkvæd, som ikke har en tekst. Så derfor vil I opleve, at det her nummer, der er hele omkvædet, det er bare noget... Så I skal ikke prøve at forstå det, for det giver ingen mening. Skal vi prøve at spille? Okay, vi prøver at spille, så ser vi, hvad der sker. Det er meget... Peter var en krejler, og Linda var tabt bag en vogn. Så mødte de hinanden en onsdag i samme sovn. Snart var hun med morgen, og Peter han var moden som kloven. Linda hun var færdig, og Peter havde ikke andet igen. Men det var skide lige meget, for hun ville bare klare sig selv. Og når det ikke var for held, så åbnes deres kærlighedsgæld. For der er to mennesker på en strand, to hjerter i brand. Linda boede til leje, og Peter boede ikke hos nogen. Men hurtigt fandt de ud af, at de skulle være mand og kone. Så nu bor de bag krogen og stemmer på unge sol. Sådan er der jo så meget. Livets følelse er fald. Hun er to, sidder og klor og danser to i krogen hele dagen. Nu lever de af intet, og hvad de ellers lige kan finde. Og nogle dage når de med saften fra sol og fra vind. Og når han kysser hendes kind, så mødes de i hver spille sind. For hun
til 3. Vi hygger hele dagen og elsker at ligge i ske. Og så drikker de te med skovsøgtø. For kærligheden overvinder alt. Kærligheden overvinder alt. Tusind tak skal I have. Se, nu kommer der et nummer om en mand, og det er ikke for at være antifeministisk, det er en mand, og det kan jeg ikke lave om nu. Okay, i dag er det en dame, sagde Palle. Så, okay. Så, den mand, han er vild med dyr. Og hvorfor steder du og snakker midt i det hele? Okay, så. Nå. Sådan er det. Jeg skal snart have krise til, ikke? Eller et eller andet. Ja. Det er en mand, og han er glad med dyr, og han er faktisk så glad med dyr, at han er blevet testet positiv. Jamen det skal ikke misforstås. Altså han er bare glad og tilfreds. Altså der er et andet end det. Jeg ved ikke, hvor I er hen. Og det kan være, hvis I lytter rigtig godt af det, især i sidste del af sang, så kan det være, I kan lue, hvad det er for nogle dyr, han er glad ved. Hvis I hører det, så må jeg også hjælpe om, så det er hjem og tænke, jeg fandt ikke noget ud af det der. Og det er i orden, det må man gerne. Og sådan har vi det hele tiden med hele vores repertoire, fordi vi forsøger ligesom at variere de ting, vi laver lidt, sådan at man kan høre et nummer, og så kan man sige, det kunne jeg sgu ikke lide det nummer, det er slet ikke min stil, og så kan man høre et nyt nummer, som er noget helt andet, og så kan man sige, det kunne jeg heller ikke lide. Og den måde, der har man ligesom mulighed for... Ja. Skal vi prøve at synge Vild med dyr? Se om vi kan huske. Jeg sidder her 11:05, og jeg har lige set en hest, der skulle kælve. Jeg så en orne, som næsten fik et føl. Nu tror jeg nok, jeg trænger til en øl. Jeg har lige set en ræv og en kat. Jeg ved, hvor den har været i nat. Jeg så en hund, der dansede zumba med et får. Måske jeg ikke skulle have drukket øl i går. Der er så mange dyr i mit liv. Jeg er lige testet positiv. Der er så mange dyr i hans liv. Han er lige testet positiv. Ja. Jeg har hørt en kålunde nødsang og set en tissemyre danse kan-kan. Jeg hører mystisk fugle kvider fra min ovn. Jeg må hellere drikke af min øl, før den bliver doven. Jeg har lige set en grøn delfin, og jeg tænker, kunne den blive min? Jeg så en målvarp gå med æsloven på. Den sidste bajer skulle jeg nok have ladet stå. Der er så mange dyr i mit liv. Jeg er lige testet positiv. Der er så mange dyr i hans liv. Han er lige testet positiv.
Jeg har lige set en edderkop, som havde malet på sin edderlodne krop. Jeg så en ensom høne vade rundt ud i pøl, og jeg har ikke flere kyllinger på køl. Jeg har lige slugt en elefant og står tilbage med en krone i pant. Jeg har også tømt min sidste giraf. Nu får jeg sikkert kæmpe tømmermænd som straf. Der er så mange dyr i mit liv. Jeg er lige testet positiv. Der er så mange dyr i hans liv. Han er lige testet pissestiv. Lige testet pissestiv. Bravo! Thank you. Hurra! Hurra, oven i køb. Det er nok det bedste skudsmål, vi nogensinde har fået. Nej, alligevel vant til. Nu er det George Sampier. Nå, men se, hvis I har fulgt en lille smule med i de tekster, vi har skrevet, så vil I nok tænke, det er ikke ligefrem tekster sådan for børn i skolealder. Og derfor har vi har faktisk skrevet en børnesang. Jeg prøver lige igen. Vi har faktisk skrevet en børnesang. Nej, det var ikke det, I skulle sige. Hey, det! Vi prøver lige igen. Vi har faktisk skrevet en børnesang. Ja. Jeg er glad for, at I spørger. For vi har taget den med, som man siger. Og den handler simpelthen om... Og jeg kan sige så meget... Vi har ikke spillet særlig meget live. Vi har indspillet, og så er der nogle børn, der har hegnet med og spille i deres børnehave og hygge sig med det. Vi har ikke spillet live så tit, så der er ingen, der ved, hvor godt det går. Men det skal jo opleves skidt, for det kan blive rigtig skidt. Så vi prøver at spille det. Den handler om en lille trold, der ikke er som troldet skal være. Og den kommer i... Familie, og de boede bag en høj. Under skylden af en ældgammel bil, og langt fra larm og støj. Troldefar, han hed Montoma, og hans kone, hun hed Niles. Sammen havde de to små troldepiger og en knejs. Lige fra knejlen, så med et snit, så det kom med momentegn. På en anderledes opførsel som på trolde i seng. Første gang han slog øjnene op og fik øje på sin mave. Slog han ryggen på sin maveskin og øste af sin gave. For jeg er trommetrold, jeg kan tromme solen fra, når den er mørk og kold. Styrer sol og vind, når jeg trommer på mit maveskin.
trold, jeg kan trumme solen frem, når den er mørk og kold. Styrer sol og vind, når jeg trummer på mit natteskin. Trolde må dog bekymre sig for sin afvigende dreng. Så skal det dog blive af den stakke, tænkte hun i flæng. Trolde, de skal hverken trumpeløse eller nynne på en sang. De skal gå og pille bussemænd, og de skal bøvse dagen lang. Men jeg er trummetrold, jeg kan trumme solen frem, når den er mørk og kold. Styrer sol og vind, når jeg trummer på mit natteskin. Om hvad trolde var for nogen. Du der, du skal lugte som en ældgammel ost og kunne grønne ligesom sol. Du skal kunne skræmme mennesker væk ved at brøle som en bjørn. Nu må du droppe dit rytmefis og ud og skræmme nogle børn. Men jeg er trummetrold, jeg kan trumme solen frem, når den er mørk og kold. Styrer sol og vind, når jeg trummer på mit natteskin. Jeg kan trumme solen frem, når den er mørk og kold. Styrer sol og vind, når jeg trummer på mit natteskin. Jeg er trummetrold, jeg kan trumme solen frem, når den er mørk og kold. Styrer sol og vind, når jeg trummer på mit natteskin. Den var ikke helt som vi plejer, men det var ikke noget, det var en live version. Live gæt Tak. Ja. Tak. Nå, hvad skal vi så da? Skal vi tage Jannika? Ja, nu tager vi gerne dem Jannika. Ja, det gør jeg da. Det er med dig. Jeg tror, det er sjovt. Se, hvad fanden det er? Hvad er det galt? Jeg skal have genforhandlet min kontrakt, kan jeg godt høre. Jeg er fandme i mindretal. Nå, vi vil slutte af med et slutnummer. Og det er samtidig et afskedsnummer og en slutsang. Og så det handler om, det er egentlig, at den handler egentlig om den her sommertid, som vi måske har været en lille smule forskånet for. Men nu har vi i hvert fald haft et fantastisk vejr i dag, så det kan vi da glæde os over. Og den her sang, eller nummer, eller hvad så noget hjælpe, den er i sommertid, og det er en hyldest til den danske sommer. Solen dukker frem og skinner. Så er det frem med bord, have, ståldåse eller parabol, have, glider, creme med sol. For der er promiller i blodet, derude og se på. Med hovedet sådan lidt på strå. Og tænke på en dame, der går rundt og er lækker. Og vifter lidt med det, der trækker. For det er grønt, og det er kønt. Og skide skønt. Mine damer og herrer, til at røre rundt i de tunge suppergryder, der har I mødt Palle L. Kan I give ham kæmper? Eller som de kalder ham i Spanien, El Palle. Jeg vil sgu godt gå fra at lære det lækker. Den skræmme sving, når lille mors hvide pletter, ja.
Danser med bikini top, pokker til den tynde strop, vimser med kokaine hop. For der er bakker i dalen, og der er mere i ben. Det er ikke så meget at gøre ved. Hun beder mig om at hjælpe med at blive stabil. Jeg fumler lidt med hendes tekstil. For den er sort, men lidt for kort. Det er nåler. De er nemmere her til at køre på de tykke tarme. Nej, med Torben JJ. Hey, jeg vil sgu godt komme med mine venner og hæve grillen ikke rigtig tænder. Jeg ser til pølsen af og til lille mor, hun kigger med vennen, hvis du ikke tager med. Men når man puster til ilden, kan godt flamme op og leve både sjæl og krop. Der skal bare kulmer på, og så skal den del med få. Vi har meget kød, vi skal nå. For det er hit, og man bliver svedt. Det er skide fedt. Så er det Carsten Nygaard på tangenter og ikke mindst på vokal. Giv ham en hånd. Jeg ved sgu godt, hvorfor det risler i bækken, når dame og konen dukker op med hækken. Kylling hud fra cancer grill, lækker røv og frokost til, drysselæg med frisk klippet dil. Og der er bølgegang i barmen, frisk som en syg. Øjne, der er fyldt med liv, og hænder, der er bløde som en ren gudindes. Og tænk et hår som hendes, det findes. Det er lidt gråt, skide hot. Og baby, når det lemmer her på de tykke tynde strenge. Fordi man ikke i længden fortjener alt for meget kærlighed, lykke og fordragelighed, romantik og selvtillid. Nej, tag det sure med det søde og det bitre med salt. Man kan ikke rumme alt. En dag kommer skæbnen med sin gummiged, og ja, så bliver man kuglet ned. Det er ret akut, har man fortrudt, for så er det slut. Sjællerup, tusind tak fordi vi måtte komme og spille for jer. Det var en fornøjelse. Jeg kører med Figo. Jeg ved sgu godt, hvorfor livet ender. Det er fordi man ikke i længden fortjener alt for meget kærlighed, romantik og selvtillid, lykke og fordragelighed.